Vi har læst på Aalborg Universitet og har læst arkitektur og design. Og har en tværfaglig profil her i, hvor vi har kombineret arkitektur og ingeniør. Og har så ud fra det arbejdet med et projekt i Gellerup med at transformere en bygning der ud fra med hverdagen som driver i et projekt, vi kalder en tektonisk transformation. Og vi har med vores speciale arbejdet rigtig meget med bæredygtighed, men bæredygtighed set i et holistisk perspektiv, hvor det netop ikke kun er sådan talmæssige, energimæssige aspekter, man arbejder med, men det er det hele, det er også den menneskelige syn på det, og det er, hvordan man bruger konstruktionen til at blive rumskabende og få mennesket med i processen, sådan set også. En anden ting, som vi synes er vigtig i arkitekturen, når vi arbejder med den her bæredygtighed, som vi ligesom forsøger at se i et mere holistisk perspektiv, hvor man ikke bare snakker tal, men det er også at bruge de computerværktøjer, som vi lærte rigtig meget på vores uddannelse, ja. Og vi kan også se, at det er ude i arbejdslivet, og man bruger parametrisk design og energioptimering osv. Men at bruge det med et overblik, hvor man forstår, hvornår at man skal lade computeren finde frem til et design, og hvornår man selv skal gå ind og ligesom tage styringen. Det bedste ved Aalborg Universitet har helt sikkert været at arbejde med arkitektur som gruppearbejde. Fordi arkitektur er alligevel en ret stor og kompliceret størrelse, og på arbejdsmarkedet jamen, der indgår man i teams. Og der har vi ligesom lært at få med fra starten af, og ligesom lært at disponere, at finde ud af, hvad det er for en rolle, man har i en arbejdsproces, og hvordan kan vi løfte hinanden frem mod et resultat.